Fuldmånen. Fuldmånen lyser nattehimlen op med sit klare lys og afslører et landskab af kraterer, dale og mørke hav. Dette billede viser månen i imponerende detaljer med fokus på skarphed, kontrast og den magiske stemning fra den danske nattehimmel. Halvmånen. Når månen står som halvmåne over den danske nattehimmel, træder detaljer, skygger og krater ekstra tydeligt frem. Lyset langs terminatorlinjen skaber en dramatisk dybde og giver et unikt indblik i månens rå og fascinerende overflade. Månekraterer. De dramatiske kraterer og rå landskaber på månens overflade bliver tydeligt synlige, når lyset rammer langs kanten mellem lys og mørke. Dette billede fremhæver de imponerende strukturer og giver et fascinerende indblik i vores nærmeste nabo i universet. Blodmåne. Under en total måneformørkelse får månen sit karakteristiske røde skær og forvandler nattehimlen til det dramatiske og sjældent syn. Blodmånen skaber en unik atmosfære med dybe farver, skygger og en næsten mystisk stemning over den danske nat.